Velkommen i Sephora. Hvis ikke du kendte Sephora før, så håber jeg, du kommer til det nu. For i 24 afsnit, der skal jeg lære dig alle mulige tips og tricks til alle mulige helt fantastiske ting. Jeg er julehumør, og jeg håber også, du bliver det. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi alle sammen prøver lige at cover up, hvis man har et eller andet, en lille bums eller en blodspringning, eller hvis man har fået lidt for røde kinder her i juletiden. Men det kan nogle gange gøres på rigtig mange forskellige måder. Og vi vil også rigtig gerne alle sammen bevare den her glød af, at det er sommer og det er lækkert, selvom at det faktisk er frysende koldt udenfor. Rigtig mange kender de her produkter her, hvor man altså har et produkt, og så har man svampen liggende hernede under. Det er en super smart ting i løbet af dagen til lige at kunne touche op med. Jeg vil bare give jer et rigtig godt råd. Når I nu bruger de her svampe, når de så begynder at se sådan her ud, altså fyldt med makeup, så er det rigtig, rigtig vigtigt lige at tage den med i bad, og lige bruge lidt shampoo sammen med den, og så faktisk vaske den, læg den og tørre, og så er den faktisk så god som ny. Men et rigtig, rigtig godt produkt, lige præcis her fra Guerlain, det er denne her Tricosta Spray. Det er simpelthen sol på spray. Og der findes sindssygt mange forskellige selvbrunere og alle mulige andre ting. Det her, det er ikke en selvbruner. Det er en form for, de kalder den selv en airbrush, fordi dyssen er simpelthen så lækker og fin, og man får faktisk en glow på 2 sekunder. Jeg har sander her, som jeg lige vil vise det på. Du skal simpelthen bare ryste den, og så ligesom på 20-30 cm afstand, skal du bare køre et meget, meget fint lag ned over ansigtet. Super fint. Så man kan sige, der skal altså ikke mere end et enkelt lille spray til, at man faktisk får en super lækker glød. Og det er rigtig godt, hvis du nu har en flot hud efter sommeren, og ikke behøver at dække den med en full makeup. Så et dejligt, dejligt produkt og meget, meget nemt at bruge. Vi ses i morgen.